Nogle gange glemmer man, hvor man startede. Det tror jeg, vi alle gør en gang imellem. Først da du mistede mig, fandt jeg ud af, hvor meget jeg savner dig. Ying og yang. Salt og peber. Chip og chap. Alvarantant. Vi tog til Asien for at starte Novo Plego. Igen. Halløj, så tror jeg nok lige, vi er. Det her, det er min allerførste vlog på min helt nye kanal. Rigtig mange af jer derude har spurgt, om jeg ikke vil lave en akustisk version med Hello Dreng. Så det får I her. Jeg har mødt den her pige, vidste ikke hvad jeg skulle sige. Jeg er ikke hendes stil, men nej. Så når hun kigger på mit tøj, bliver hun jo næsten sløj og tænker oh nej, men nej. Og er årets vlogger. Halløj, de nominerede er Alberts Vlogs. De to, der har fået flest stemmer, er Alberts Vlogs, Christine Slot. Hvad? Årets vlogger er Albert! Så er der gang i den, mand. Ja, yeah! Hvor har vi drømt om det her? Fedt! Tak til alle, der har stemt.